Ej, seriøst, det mener han ikke, det her. Ej, hvor er det altså ulækkert. Føj, her lugter. Ej, ad, prøv lige se. Ad. Hvorfor er sporene valgt, at vi skal dele hytte sammen med Simone i en hel weekend? Ja, ham og hans lorteryste sammen tur. Jamen, det kan godt blive meget hyggeligt, det her. Kan det ikke? Jamen, du er også vant til at bo en fin sti. Øf. Spøgelset stiger på ham med et tomt smil. Greven hentede sin trillebør og kørte kisten tilbage til slottet. Efter den tid hverken så eller hørte man mere til spøgelset. Min storebror og hans venner siger, at huset her har været hjemsøgt og stået tomt i 10 år, fordi en pige drukner nede i kælderen. Men der går rygt om, at man kan høre pigens våde fodtrin dernede. Ej, hvor ulækkert. Prøv at høre. Come on, det er ikke spøgelser. Kan vi ikke snakke om noget andet? For jeg har så blevet noget hyggeligt ærger, barn. Vi kan da godt snakke om noget andet, men jeg vil blive lidt tørstig. Skal vi tage noget drik? Bo sørger der solvand nede i kælderen. Men det var nede i kælderen, pigen druknede. Jamen Simone, hvis du går ned og henter nogle solvand nede i kælderen, så kan vi rigtig hygge os bagefter. Jamen... Kan jeg ikke bare hente noget vand ud i køkkenet? Nej, sodavand. Så vil jeg så ikke. Ej, kom nu Simone. Der findes jo ikke spøgelser nede i kælderen. Og bagefter kan vi rigtig hygge os. Måske spille Ludo? Okay, jeg skal nok. Og husk lommelygten. Men husk at tage den med tilbage. Om at hente de sodavand. Ha! Det kan tage endnu længere tid, for der er slet ikke nogen sodavand. Hvad? Var det bare noget, du fandt på? Ja, det er måske godt af en lille bangboks. Hvad var det? Skal vi ikke gå ned og kigge? Det var ikke noget. Hun skal bare have en sovevand. Det er ikke så specielt. Jeg synes så også, vi skal gå ned og se efter. Okay, så går vi ned og ser til.
altså ikke sjov længere. Det er en rigtig dukke. Ad, hvor den ulækker. Ej, lad lige være. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Jo, du bare lige på min skulder. Nej, jeg gjorde alt. Jo, du gjorde. Ej, Ad! Selv i ansigterne. Hvad griner du af? Jeg hørte da godt, da jeg sagde, at der ikke var nogen sodavand nede i kælderen. Så jeg besluttede mig for at gøre gengæld. Gengæld? Hvis nogen af mine veninder de gjorde det med mig, så var jeg i hvert fald slet ikke veninder længere. Altså, jeg synes, du er ret sejt, det du gjorde. Det synes jeg faktisk også. Men hvordan nåede du at røre os og komme hen til døren? Ja, hvordan nåede du inden det? Jamen, jeg rørte ikke mere. Jo, det gjorde. Nej. Hvem var det så?